Hej alle sammen. I dag laver vi en crossbar challenge mod min lillebror. Bedst til 3, og så spiller vi med en plastikbold. Og ja, Markus starter med at skyde. Det er tæt på. Nu er min til at skyde. Så er det Markus' anden tur. Det er min anden tur nu. Det er Markus' tredje tur, og der står 1-0 til mig. Det er mit tredje skud. Jeg var lidt heldig, at jeg ramte med Rabona 2 gange i streg på overliggeren. Men det er Markus' tur nu. Markus' tur til at skyde nu. Og nu så har jeg vundet, og jeg skyder med venstre. Mit sidste skud var lidt slattent, men det er Markus' tur til at skyde, så lad os se, om han rammer. Det er det sidste, der står 2-2, så den, der først rammer overliggeren, har vundet. Markus rammer nu, så går vi ud i en sudden death. Ramte overliggeren, så vi går ud i en sudden death. Det er deci penalties, hvor man skal snurre rundt 20 gange, og målmanden skal snurre rundt 10 gange. Jeg starter. Der står 1-0.